Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. For få dage siden smækkede det danske transfervindue i, og det er dermed tid til at se nærmere på det AGF-hold, som nu skal forsøge at skrabe en masse Superliga-point ind på kontoen i løbet af efteråret. I transferperioden fik AGF sagt farvel til Sanel Kapitis og Mark Howard. Men holdet fik samtidig tilført rutine i form af den finske forsvarsspiller Petri Pasanen og forhåbentlig en masse mål af den georgiske angriber Martti Vatsatse. Og hos cheftræner Peter Sørensen er der stor tilfredshed med det nuværende AGF-hold. Jeg er meget tilfreds med. Vi er ikke kommet af med nogen, vi gerne ville have beholdt. Til gengæld har vi fået et par stykker, som vi gerne vil have. Og det er jo det, det drejer sig om at komme styrket ud af de her åbningstider, det synes jeg, vi har. Og kan du sætte et par ord på de her nye spillere? Det er Pasanen, som har været i stykke tid, og så den nye georgiske angriber. Passeren har vi jo set i aktion, og det er jo en markant spiller, som giver os meget på forskellige områder, dels ved sit spil, dels ved sin karakter, dels ved sin rutine. Og så får vi en georgisk spiller, som vi ved var god mod os, desværre, og som vi ved har været god i i de øvrige kampe, han har spillet scoringsstærk og med på det georgiske A-landshold. Så det borger jo for kvalitet. Så må vi se, om han er god nok til at slå de øvrige dygtige spillere, vi har.